Hej alle sammen. Nu vil vi lave en This or That tag. Og det skal lige siges, at de spørgsmål vi har, dem har vi taget fra en anden blogger på YouTube. Så ja. Så den første kategori er makeup. Og vi vil bare starte. Blush eller bronzer? Jeg vil nok vælge blush. Det vil jeg nok også. Så den næste spørgsmål, det er lipgloss eller læbestift. Der vil jeg nok sige læbestift. Det ved jeg ikke, fordi at jeg bruger faktisk ikke rigtig noget så farvet læbemad. Kan man sige det? Okay. Eyeliner eller mascara? Altså, til daglig bruger jeg mascara, så jeg vil hellere overleve uden en eyeliner end en mascara. Så det er ret svært med. Ja. Som mascara. Hvad med dig? Det er nok det samme med mig, fordi man kan ikke leve uden mascara. Man ligner simpelthen et udyr. Det gør man virkelig. Så det næste spørgsmål er foundation eller concealer. Der vil jeg helt klart sige concealer, fordi at jeg bruger kun concealer til hverdag, og jeg bruger ikke foundation endnu. Så concealer. Det er nok det samme med mig, fordi at, man kan godt nok også bruge en foundation som en concealer, og en concealer som foundation selvfølgelig, men jeg ved ikke, en concealer vil jeg nok også tage. Til dig. Nej. Neutrale eller farverige øjenskygger? Neutrale, helt klart. Ja. Jeg har ikke noget imod andre, der har farverige øjenskygger, men jeg skal bare ikke selv have det. Altså, jeg vil godt nok også sige neutrale, fordi at jeg synes simpelthen, farvet det er så grimt. Altså, det kan godt være, det er pænt til nogen, men godt nok ikke til mig. Det ligner bare sådan en bleg flodhest. Sådan en blå øjenskygge. Nå, det næste spørgsmål er presset eller løse øjenskygger? Der vil jeg sige presset, tror jeg. Den er sådan mere. Den ryger ikke ud af jeg presset, det er meget nemmere sådan at styre, og ja, så jeg vil også sige presset. Børster eller svampe? Børster. Intet der. Ja. Svampe. Ej, det er sådan noget, jeg føler bare sådan, at svampe, det er sådan noget, du bruger, du køber i supermarkedet, så bruger du dem, og så smider du dem ud. Hvor en børster, det er godt nok også dyre, men det er mere langtidsvej, tror jeg ikke det. Og ja. Jeg ved ikke, om man kan kalde børste unik, men jeg vil nok også sige børster, fordi svampe, de er bare så irriterende, og der får man det på fingrene, og jeg kan ikke klare det. Så er den næste kategori negle. Og det første spørgsmål er Depend eller Essie? Helt klart Essie. Ja. Depend, det er virkelig... Ej, Depend er en meget... det er både billigere, men det er også en meget dårligere kvalitet. Ja. Så også Essie. Og Essie har også nogle fantastiske farver. Okay. Lange eller korte negle? Mellem, som jeg siger. Jeg ved ikke, jeg synes... Ej, den kat. Fedt. Ej, jeg synes bare, at... ja, at lange negle, det kan være for lange, og korte negle kan være for korte. Så mellem. Det ved jeg ikke. Ja, jeg vil også sige middel. Eller hvad man nu siger. Ja. Kunstige eller naturlige negle? Naturlige, helt klart. Ja, det vil jeg nok også sige. Lyse eller mørke farver? Det kommer an på, hvilken sæson det er. Hvis det er sommeren, som her, så pastelfarver og lysefarver selvfølgelig. Ikke som her, fordi at solen skinner ikke lige nu. Nej, men det er sommer. Og om vinteren så mørke farver. Så det, ja. Hvad med dig? Ja, det er det samme. Det næste kategori er krop. Parfume eller body splash? Det kommer også an på sæsonen. Nu kigger helt vildt meget på det. Det kommer helt an på sæsonen. Fælder den? Nej. Kom nu. Jeg kigger. Det kommer helt an på sæsonen, fordi parfume den er meget tung, hvor at en body splash er jo meget let på noget, men body splash holder heller ikke. Men igen, det kommer an på sæsonen. Begge dele, tror jeg. Nej, jeg vil helt klart sige parfume. Jeg har aldrig rigtig haft en body splash, så jeg vil helt klart sige parfume. Body lotion eller body butter? Der vil jeg nok sige... Ej, den er svær.
body lotion, faktisk. Der er jeg totalt omvendt. Jeg synes bare, at en body lotion er flydende. Jeg kan bedre lide teksturen på en body wash, sådan mere cremer. Okay. Body wash eller sæbe? Body wash. Ja, body wash. Okay, den næste kategori er mode. Så. Det første spørgsmål er jeans eller joggingbukser. Der vil jeg, altså det er sådan, til skole vil jeg sige jeans, helt klart. Og derhjemme, når man bare har ferie, eller har det, skal se film, eller sådan noget, så er det joggingbukser. Så, ja. Okay. Helt klart jeans. Jeg ejer ikke et par joggingbukser. Gør du ikke? Nå. Så jeg har heller ikke noget andet valg, vel? Lange eller kortærmede bluser? Nej, lange. Kortærmede? Det ved jeg ikke. Jeg vil sige middel. Middel? Nå, men altså, jeg har sådan nogle, der går hertil, og dem kan jeg virkelig godt lide. Men så kan jeg også godt, altså, jeg er faktisk ikke så glad for t-shirt. Så kan jeg bedst lide toppe. Nå. Ja. Ja. Kjoler eller nederdel? Kjoler, helt klart. Jeg går aldrig med nederdel. Jeg kan ikke fordrage nederdel. Man kan kigge lige op. Og ja. Det kan man jo også med kjoler. Nej, fordi der kan man have shorts ind. Okay. Nå, lige i øjeblikket rører jeg faktisk slet ikke i kjoler. Men jeg har nogle søde nederdele. Men ja, det ved jeg ikke. Okay. Striber eller tern? Den synes jeg er lidt svær, fordi at før var jeg meget til striber, men nu er det der skovmands ternagtige, som jeg faktisk synes er meget fedt. Men hvis det ikke er det, så helt klart striber. Ja, jeg vil også sige striber. Jeg kan ikke tern. Jeg synes virkelig ikke, det er kønt. Undskyld til jer derude, der har det, men jeg synes virkelig ikke, det er kønt. Men det er jo bare min mening. Okay. Flipflops eller sandaler? Sandaler. Det ved jeg ikke, altså, jeg ved godt, at flipflops er meget nemmere lige at hoppe i og sådan noget, men jeg synes bare, de irriterende går i. Men altså, ens fod sidder ikke ordentligt fast, du skal gå sådan og flappe med dem, og sandaler mere mig. Jeg vil sige, det er sådan forskelligt, for hvis du skal skynde dig, og du bare på ferie, og lige skal ned i supermarkedet hurtigt og handle, så vil jeg sige flipflops. Men hvis du skal ud på en restaurant, eller derhjemme, eller i skole, eller sådan noget, så vil jeg sige sandaler, helt klart. Tørklæder eller hatte? Tørklæder. Jeg går aldrig med hat. Aldrig. Ja. Jeg har en bowlerhat. Altså det har jeg, og jeg har også en, hvad er det sådan noget, sådan altså på stranden, man tager på stranden. Jeg kan ikke huske det. Men jeg vil nok også vælge tørklæder i. Ja. Okay. Ørestikker eller lange øreringe? Ørestikker. Før var jeg meget til lange øreringe, men jeg holder mig til ørestikker. Ja, også ørestikker. Det er bare meget lidt lettere. Den behøver man ikke tage ud om aftenen, og ja, det er bare meget nemmere. Halskæder eller armbånd? Den er svær. Der vil jeg nok sige halskæde. Eller, nej. Armbånd. Nej, halskæde. Okay, halskæde. Den synes jeg godt nok er svært, fordi at jeg elsker halskæder. Jeg begyndt meget at gå meget med halskæder faktisk. Men jeg synes også, så gik jeg meget med armbånd, og så var der en periode, hvor jeg slet ikke gik med armbånd overhovedet. Men nu er jeg begyndt at få det lidt for de der meget fine, smalle armbånd. Så jeg ved det faktisk ikke. Okay, så er det næste spørgsmål. Højhælet eller flade sko? Flade sko. Jeg er nok mere sådan down on the ground-agtig her. Ja. Flade sko. Jeg går ikke med højhæl, og ja. Ellers skulle det være sådan nogle vagabund. Sådan nogle, og den er høj og sådan over det. Eller med kilehæl eller sådan noget. Nej, jeg kan ikke. Det er koldt. Jakke eller hættetrøje?